Hej, jeg har været hurtigt ud og fået købt en pakke med forskellige udstyr fra Wiser, og det skal vi til at unboxe i dag. Så lad os prøve at kigge. Så den her video bliver altså kun, hvor vi ser på selve hardwaren, ikke hvor vi begynder at kigge på noget som helst software. Vi kigger kun på, hvordan tingene ser ud. Så lad os prøve at se, hvad førstehåndsindtrykket bliver, når vi knapper sådan en her op. Og lad os prøve at se. Så jeg købte det ved Greenline, som lige havde det billigt i et lille stykke tid. I en halv dags tid, så var det super billigt. Super billigt, det vil jeg ikke kalde det. Så kostede kontakterne 800 kroner i stedet for 1000 kroner. Og det kan man jo så mene om, hvad man vil. Jeg mener, det er pisse dyrt. Også til 800 kroner. Jeg havde forventet, at de vil, og forventer stadigvæk, at de falder ned i IHC-priser, som er omkring 650. Og lad os prøve at se, hvad vi så har fået pakket ud i kassen. Og det her, det er jo mit førstehåndsindtryk. Så jeg har lige købt lidt forskellige plastik. Faktisk så Greenline lige for tiden de billigste med at købe de her sæt her. Hvor der er til 1, 2, 3 kontakter. Alt efter, hvordan man bruger det. Og så de her, jeg kunne billigst få en i rå. En af kontakterne var uden de her knapper, så derfor så købte jeg dem med. Altså, det var ikke så meget, at den var billigere, det var, at den var på lager, kan jeg huske. Nå, så lad os prøve at se. Vi har nogle kasser her. Hvad for en skal vi dog starte med? Det ved jeg så om ikke. Vi starter med den mindste her. Den her, den vil jeg forvente, er ligesom Sunreachers relæ. Og det har vi her. Lad os prøve at se. Kan vi lige få lidt bedre lys? Sådan der. Så det er Sunreachers relæ. Ikke relæ. Den her, det er dimmeren, men relæet har samme formfaktor. Hvad fanden siger jeg? Jeg mener, det her, det er Laurits Knudsens dimmer til indbygning. Og lad os lige prøve at se, om jeg lige har noget liggende. Ja. Så den her til indbygning, kan den så være der i? Det kan den godt, men det skal nok være en lidt dybere dåse, for at det her giver mening. Der er ikke lige plads til en vippekontakt, men hvis nu man har en dybere dåse, så kan den være der. Så den her, den skal fungere, altså ligesom Sunreachers, vil jeg forvente. Altså en dimmer, man kan putte på en eksisterende kontakt. Må vi se? Eller hvad? Ja, det ved jeg ikke. Det skal vi lige se på her, fordi der er en, der hedder 1, og der er en, der hedder... Så det her, det er i hvert fald dimmeren, og det her, det er live. Og den her, der hedder 1, hvad er den så? Er den så til kontakten? Eller er den til neutral? Jeg vil da så sandelig håbe, at man kan putte en kontakt på. Men det skal vi jo så se og kigge videre på. Nå, så er vi allerede 3 minutter inde i videoen her. Lad os lige prøve at komme videre. Og lad os se på det næste. Okay, så de skal knappes op. De er plomberet alle sammen. Jeg synes, vi skal starte med at se på på deres batteritryk. Deres kopi af mit tryk, som var en kopi af deres tryk. Så lad os prøve at se. Så vi ser den her. Det er en stor kasse. Den er samme kasse som alle de andre, men indholdet er jo noget mindre. Der er der altså sådan en lille base i her. Og så er der også noget manualer, som vi ikke gider at kigge på nu. Okay, så den ser sådan her ud. Lad os prøve at se. Den kommer sådan lidt kikset monteret her. Vi tager den lige af. Jeg har faktisk ikke set IHC Wireless fysisk. Det har jeg aldrig haft i hånden. På trods af, at jeg har lavet så meget, der ligner det. Så rent fysisk, så ligner den jo IHC Wireless ret meget. Og lad os se. Kan man åbne den op? Hvad for nogle nære i? Røv. Der er ikke noget batteri med. Det er også en måde, man sørger for. Så slipper man for at lave sådan en tap, man skal tage ud. Eller plastik, man skal tage ud, der beskytter mod, at batteriet bliver brugt. Så der er ikke noget batteri med. Ja. Hvad så? Og så ligesom Dave Jones, der er don't turn it on, take it apart. Så det første, vi gør selvfølgelig, det er at se, om vi kan flå den her ud og se, hvordan den ser ud indvendigt. Kan vi det? Hvor sidder den fast? Ah, den sidder fast med tapper lige her. Okay, så den var ret nem at gafle op her.
Så lad os prøve at se, hvordan ser den ud indvendigt. Mm-hmm. Og skal vi lige hen og klappe radiatoren. Sådan der, så er der radiatoren klappet. Og lad os så se, kan man tage den her ud. Og grunden til, at jeg klapper radiatoren, det er jo selvfølgelig for at aflade mig statisk. Uh-huh. Okay, den sidder lidt på derovre. Sådan. Okay, hvad har vi så her? Så vi kan ikke lige helt se, hvad der står på chippen der. Jeg kan ikke lige se, hvor antennen er henne. Nå. Hvordan er de her? Synes, jeg er lidt blød i det. Nå. Okay. Jamen, det er da interessant nok, hvordan den klarer sig. Jeg tager nogle billeder af den bagefter, så jeg gider ikke sammen. Videre til næste. Så lad os se, hvad den her kan. Det er lysdæmperen, så det er den, jeg forventer, har allerstørste forventninger til. Så den skal vi også have kigget noget mere på manualen, fordi jeg forstår ikke helt, hvorfor den siger, hvorfor knapperne hernede siger 1 og 2. Det kan betyde nogle forskellige ting. Men den har i hvert fald live og neutral ind, og så har den en der, hvor dæmpningen rent faktisk foregår. Men der er ikke sådan, at man kunne putte en ekstra kontakt på, ligesom man kunne med for eksempel den der drejeknap, vi så fra Kina af, som jo basically kan det samme til den halve pris, eller en tredjedel pris, alt efter hvor man køber den. Okay. Og lad os så se. Og der ser ud til, at det er her, man skal jokke skruetrækkeren i. Sådan. Lad os så se, hvordan den ser ud. Okay, så der er sådan, det er bare linser, dem her. Det rent faktisk er herunder. Og hvad er det for noget at putte knappen i der? Det er jo fuldstændig plagiat. Prøv at se. De har kopieret mig, som hvor jeg har kopieret dem. Okay, ej, det er selvfølgelig pis, hvad jeg siger her. Lad os prøve at kigge videre. Okay, så ser det ud til, at den sidder fast der med et eller andet dernede af der. Lad os prøve at se. Vi kan lige vippe den der op. Yes, kan vi godt. Og den sidder i med sådan nogle pins. Skal vi lige se det tæt på. Jubba-dubba-dub. Så den er der. Og står der. Så kan nogen jo more sig med at søge på internettet, hvad den der chip, der den kan klare. Yes. Men jeg tager store billeder af det hele bagefter. Så er der en fin membran imellem lavvolt og højvolt, eller hvad vi skal kalde det. Og der er også ganske fin separation der. Okay. Så tror jeg ikke, jeg vil skille lige netop den her mere ad. Ved mindre den selv popper ud, selvfølgelig. Nej, det gør den ikke. Så jeg vil ikke skille den mere ad end det her. Det er godt nok. Så den får vi også taget nogle billeder i høj opløsning af. Og lad os lige få lidt styr på tingene her, imens jeg roder rundt. Yes, den der hører til der, den der hører til der. Fint. Så skal vi se på dobbeltrelæet. Den har vi her. Skal vi lige zoome ud? Jeg beklager lyden. Den lyder lidt åndssvagt, når at jeg har sat et zoom-niveau på. Det er fordi, jeg tror, at den skal optage på lang afstand eller et eller andet. Okay. Så den ene der fik jeg tangenterne med. Og den her, der bestilte jeg uden tangenter, og de er også uden tangenter. Så det er sådan nogle, de smider i pakken bagefter. Ganske fornuftigt, sådan så de ikke skal lave en hel masse forskellige pakker. Lad os prøve at se, hvordan den ser ud. Nu er vi jo ved at have styr på, hvordan den... Så den åbner vi her. Det ser ud til, at det er det samme modul. Er det præcis det samme modul? Det er også smart at lade være med at lave det to gange. Ja, jeg ved ikke, om det er helt præcis det samme. Der står noget andet dernede i teksten der. Lad os lige zoome.
Yes. Lad os få knappet den videre op. Så vi åbner her. Og der faldt det her skilleplastik af. Og der ser den her sådan her ud. Okay. Måske jeg skulle have set den på bagsiden først. Måske man skulle have tjekket, hvad der rent faktisk var i pakken. Fordi det ser ud som om, de har sendt mig det samme to gange. What the... Eller hvad? Nej. Der er lidt forskel. Okay, fint. Okay, så den med dobbelt relæ, der er der kun én live ind. Og så til gengæld, så er der to til at slukke den på der. Okay, fint. Godt så. Hvordan ser den så? Jeg skal godt nok huske, hvad jeg holder i hånden her, fordi at de ser godt nok ens ud i... der er lidt forskel, men man kan da godt se, at der er en PCB-designer, der har kunne genbruge nogle ting og sager. Okay, men der er lidt forskel. Lad os lige få zoom. Så det ser sådan her ud. Igen, jeg får taget nogle højopløsende billeder, så kan vi kigge noget mere på dem. Og jeg skal holde styr på, at jeg ikke får blandet tingene sammen, inden jeg samler dem. Godt så. Så skal vi se på deres gateway. Deres Tuya gateway. Lad os prøve at se. Okay. Så lad os se. Der er sådan en base der. Og der er kassen lige en... Lidt svær at åbne der. Okay. Så har vi noget transformer og noget ting der. Og så kommer der også en USB-ledning med. Den gider vi ikke at se på. Okay, og der er også noget manual og ting og sager, men vi kigger altså kun på hardwaren her. Jeg prøver at komme hurtigt igennem det, så det ikke bliver så lang en video, det her. Så hvad ser vi så her? Der er lige et eller andet, der... Pum. No. Så den har en knap der. Så den kan få 12 volt ind her. Man kan enten føde den med 12 volt, eller med via micro-USB, og så... kommer deres egen specielle transformer med. Den ser sgu da lidt sjov ud. Og så står der også lige lidt på kinesisk der. Yes. Som er nok en transformer, der bliver brugt til andre ting, fordi det ville jo ikke give ret meget mening, end at have andet end dansk på til Danmark. Men så den bliver nok brugt til andre ting, den her transformer. Men okay, vi har gatewayen her. Jeg vil da sige, at den ser da interessant ud, den her gateway. De har designet den lidt anderledes foran til bare en standard Tuya gateway. Det ser ud til, at de også vil komme med en standard Tuya gateway. Men her er den. Jeg håber ikke, at de her QR-koder kan bruges til noget. Det kan de sikkert, så nu kan I hacke mit system. Fantastisk, jeg gider altså ikke at censurere videoen på det. Men hvad jeg ser her, det er jo, at den her den er jo, ser ud til at være lavet til at installere på væggen. Der er jo så bare lige det, at den er for stor. Så hvis nu jeg lige tager den her base frem her, så er den lidt mere end 8 cm. Så den her vil jo passe fint i en på med eurodåser, som jeg har på fornemmelsen også er lavet til. Og det er jo fordi, at hele Weiser-systemet er jo mere end bare Danmark. Schneider Electric laver jo til en hel masse forskellige lande. Så det er nok lidt mere ment til det, at det, i dansk design, så vil den se lidt for stor ud, fordi det er den. Men det interessante er, at man kan føde den med 12 volt her, ikke? Så det man jo for eksempel kan gøre, det er, at man kan lave fattigmands PoE. Så de to ledningspar, der ikke bliver brugt i en 100 megabit forbindelse, dem kan man koble over her i, og så i den anden ende koble den til en 12 volts transformator. Og så på den måde, så skal man kun trække en ledning herhen til. Det var faktisk en ret oplagt løsning, ikke? Yes, jamen så er jeg ved at have været igennem det. Så kig i beskrivelsen for nogle billeder i høj opløsning. Og så kommer vi til alt det der med at teste det i software. Virker det i Home Assistance og Philips Hue og IKEA? Jamen det må vi jo se. Skal vi ikke tro, at dimmeren virker i det hele, og batteritrykket ikke virker med noget som helst ud over deres eget? Vi får se. Det er godt. Kig i beskrivelsen. Hej.